Det er altid rart at lære noget om sit fags mange facetter. Igen i år var der stor tilslutning til Odense-kurset for malerlærlinge. Og forventningerne, ja, dem var der masser af. Forventer vi for travlt? Og fart over feltet, det var der. De mange lærlinge skulle igennem en masse spændende opgaver. Charlotte Skarpsgaard var en af dem, der stod i kø for at lære noget nyt. Jeg synes, det var en god mulighed for at lære noget mere om mit fag. Charlotte havde valgt værkstedet tapet- og vægbeklædning for at dygtiggøre sig inden for dette område. Og formålet, det ligger helt klart. Det er da, at jeg kan sætte det op med et flot resultat, så kunden kan blive tilfreds, og jeg selv er tilfreds, ikke mindst. Vi vender tilbage til Charlotte senere. For som altid var der godt gang i alle værkstederne, og kursisternes positive ånd var der heller ikke gået lærerne forbi. Jeg synes, det er gået fantastisk godt. Mange af de ting, de skal prøve her, er noget, de aldrig har prøvet før, så det kræver, at man tør at smide sig ud i det. De arbejder seriøst, og det er imponerende over, at når det er unge mennesker, vi arbejder med, at de er så målrettet og så fokuseret på det. På de mange værksteder kunne malerlærlingene blandt andet stifte bekendtskab med ældre malerteknikker, airbrush og penstripping. På kursets anden dag fulgte underviser Britt Svejdal godt med i, hvordan det gik Charlotte på værkstedet, tapet og vægbeklædning. De er i gang med at skal forestille for eksempel en stue, hvor man sætter tapet op. I 70'erne der havde man jo mønster tapet over alle. I alle rum, forskellige slags. Det håber vi jo på kommer tilbage, så maleren får det kreative ind igen i faget. Jeg synes, det går godt. Vi samarbejder godt, og vi ser mere og mere tapeter, så de vinder indpas i hjemmene igen, så det er vigtigst for mig at lave det her. De får nogle redskaber med, hvor de lærer lidt det der med at skal lege med tingene og komme videre og ikke være bange for det og opleve små ting, man kan bruge til at komme i gang med det her. Hvad så, Pia? Går det godt? Nej, vi er lige begyndt. Det er vi. Det er faktisk hård skæring. Ja. Skæring fandt vi ud af. Men ellers synes jeg, at det ser, den er flot. Malerfaget her er jo kæmpestort og spændende, og der har så mange facetter, og det håber jeg, at de kan få et indblik i, så de selv kan grave videre og undersøge tingene. Det er ikke alle malermestre, der udfører alt slags arbejde inden for malerfaget. Derfor er kurserne en god måde at stifte bekendtskab med andre teknikker. Hvis der er noget, du gerne vil prøve at blive dygtiggør dig i, så har du muligheden for at komme ned på et kursus og så. Du kan gøre dig selv dygtigere og mere attraktiv i fremtiden. Det har givet mig en selvtillid i, at jeg kan godt det her. Og det, som kursisterne også fik med hjem i bagagen, var en positiv efterkritik. Og hvis du så var en bue på loftet, så ville kapitlet stadigvæk lige. Det ser rigtig godt ud. Så forhåbentlig er de her 130 lærlinge, der er her i dag, garanter for, at det er os, der kan det kreative. Det er os, der kan det ude i virksomhederne.